Hej YouTube og velkommen til Tech Classic med Benjamin og Kasper, episode 2. Nå, kom så Benjamin. Så skal vi ud De og... stemte for dig. Sådan der. Var det bedre? Tak. Lidt. Undskyld, jeg glemmer jo, vi kan se det ud. Den botter stadigvæk. Kan det ikke bare være lige meget? Du mønster en ny mikrofon i fødselsdagsgave eller et eller andet, eller købe en. Hvorfor? Ja. Ja, du klikker for hårdt. Kan du? Ja. Hvor heldig. Prøv lige at kigge. Nej! Hjælp med TP'er lige igen. Og ja, Okay. YouTube vi spiller lidt ind på en server, hvor IP'en den skal nok komme i... En botter. Hold nu kæft. Ja. IP'en skal nok komme i descriptionen. Virkelig. Hvad? Ja. Ingen kan godt slukke musikken. Hvorfor? Jeg vil få spat. Okay. Altså, jeg elsker godt nok klang, men jeg vil få spat. Men ja. Not funny. Not even funny. Nothing even matters. Om jeg kun ikke skider ind og hvad folk betyder. Jeg prøver lige at se, om det virker. Det virker ikke. Shit. Nå. Men lad os da komme op herfra, så der vi kan komme op og få lavet en base. Hvor er du, han TP'er lige igen? Kan I se? Han kan simpelthen ikke, han kan ikke komme rundt i, han kan ikke komme rundt i det. When I ask for songs. Ja, så går det bare over for at høre den sang, eller hvad? Jeg hørte der I make a man out of you. Ja, det kan jeg godt høre. It a man I can bruge. Det er grunden ondt eller pinligt for Heavy, han kan ikke løfte sin egen minigun. Hvad er det? Jeg har ikke engang set videoen, jeg hørte den bare. Han kan ikke løfte sin egen minigun, det er så pinligt for ham. Har du tjert lige? Jeg har sat den. Hvad fanden laver vi herude? Ja, vi er nok gået op, Karl Smart. Hvad? Vi er gået op fra de steder, hvor vi var. Tilbage til basen? Vi har ikke nogen base, vi skal lave en. Det er det, vi gik op. Der er et par spillere inde på serveren. Jeg har aldrig tænkt på at indstille i mikrofonen. Hvad? Du ved, mikrofonen den lægger totalt meget. Jeg ved ikke, enten er det fordi, at der er noget galt med stikket, eller mikrofonen, eller også bare fordi computeren er lidt mærkelig. Quiver. Ja, og edderkop. Du ordner dem bare, gør du ikke? Nej, det gør jeg ikke. Boom. Kiss my ass. Kiss my ass. Tag Eat for them. gaven and kiss. Fuck dig. Sorry. Nu har jeg 5 HP tilbage. Ja, hvad spiser jeg nu? Fordi min homefire, den er helt op. Jeg er tilbage til basen. Har du til F-home? Jeg har lige sagt. Vi har ingen base. Der må du bare før. Vi skal bygge en. Hvor er du?
Men ja, Benjamin, Ja. skal vi have et dagens spørgsmål? Ej, seriøst, jeg får lyst til at høre den sang. Og jeg har pause. Tak. Jeg glæder mig til at høre det her i videoen. Ja, det gør jeg ikke. Hvorfor? Hvorfor brugte du ikke mine som base? Fordi der var allerede nogen, der havde det sted. Hvor er du henne? Hvor er jeg henne? Yes, where are you? Oh, Jeg you ved are, ikke, hvor jeg er henne. oh, you are in my ass. Alright. Ja, prøv nu lige at vente, altså. Jeg står og... Hvad laver du helt herude? Ja, hvad tror du på, jeg er i gang med at lave lige nu? Den er jo kommet så langt ud. Ja, Vi laver... Nu laver vi ikke den der leg der, hvor man er midt ude på en ø, og man ikke har noget som helst at lide. jeg bygger bare en base herude. Hold. Vi skulle have brugt jord i stedet for. Skal vi ikke hellere bo inde på landet? Altså inde på landet. Hvad? Jeg kan ikke høre dig, fordi du får et bakker. Min mic, den fucker ikke. Jeg kan sagtens bygge et hus her, jeg ved hvordan. Prøv at høre her. Ja. Nu giver jeg lige dig en båd. Værsgo. En båd til dig. En båd til mig. Kasser i vand. I vand til dig. Du tillader at sætte dig op i den meget realistisk, hva'? Ja. Nå. Men ja, hvordan har din dag så været, Benjamin? Hvad? Hvordan har din dag i dag været? Jeg har været hjemme på skole. Hvorfor? Har du pjekket på skolen? Jeg har ikke pjekket på skole, nej. Så vi kan da bo lige her på den her ø. Ja, genialt. Det er løg at stemme her med, hva'? Saplings! Woo! Har du nogle ben på dig? No. Hvilken testapack spiller du med? Hvis du overhovedet spiller med nogen testapack. Ja, jeg går i gang med at bygge vores hus. Nu kommer til at der. Det siger vi lige den her. Jeg tror, jeg er med på land, okay? Hvad? Jeg lander lige den. Har du nogle benmel på dig? Nej, jeg har ikke nogen bogmjæl på mig. Det har jeg jo lige sagt. Der. Du lyder som et dyr lige nu. Jeg bygger heller huset ud af oh mein Gott, Ej.
Enemy, Mhm. what should you doing? Jeg spørger om, hvad det er, du sidder og laver. Be mine, you can read my poker face. Det er også forkert. Ja, det ved jeg godt. Nej. Men ja. Hej. Vind det fedt husbesøg? Hvad? Undskyld, jeg vågen. Hvad? Undskyld, jeg vågen. Kan du ikke gøre dig selv lidt nyttig? Jo, hvad skal jeg lave? Ja, prøv at skaffe noget egetræ. Det kan jeg sagtens gøre. Hvis der er noget baby, det kunne jeg bruge på de træer, jeg har plantet. Er jeg allerede nu? Ja. Nå, jeg har egetræ på mig. Godt. Men ja, YouTube. Det her var lige, hvad vi nåede at lave på vores base. I episode 2. Selvfølgelig, vi prøver at finde os en... Ja, vi prøver at finde os... Vi bruger en ny server her. Ja, vi skal nok lægge IP'en i descriptionen, som I også godt kan få lov til at komme ind og spille ind på serveren. Og ja, der er faktisk med på serveren. Så jeg vil råde til at komme ind og spille det på serveren. Måske møde os. Ja, måske møde os to. Men ja. Det var, hvad det var, vi havde for i dag. På denne episode 2. Det var alt her fra kanalen.